Jeg bare lige indskyde. Og det er ikke min skyld, hvis ikke folk ved nu, hvor mange gange Flo Daniken blev brændt. Nej. Og hvor mange gange igen. Jeg har eddermame fortalt det til Danmark, Skåne, Halland, Blekinge, Italien. Jeg er over hele verden. Husk, det er ikke min skyld. Jeg ved det sagt, men det kan være, du kommer ind igen. Ja tak, ja tak, meget gerne. Hej Julia. Ja, i nyerne ikke. Du må ikke hive en mors bil, farmors bil. Sjette Royal Copenhagen. Så vil jeg prøve at blande mig lidt i ordet. Kære Herdis, ærede forsamling. Det er mig en stor ære, glæde og fornøjelse at kunne ønske dig tillykke med dit 40-års jubilæum. Jeg husker tydeligt dit 25-års jubilæum. Og der havde vi også været igennem en fyringsrunde. Ja, det er nemlig. Der var jeg også fyret. Så historien i porcelænindustrien, det har det jo altså med at gentage sig. Desværre. Dengang som nu, er du en meget kendt og meget afholdt og til tider frygtet kollega. Det sidste vil jeg vende tilbage til. Jeg vil uden ligesom at sige, at du jo er en verdensberømt floramaler. For du har jo virkelig gjort dit til, at Flora Danica har et højt kendskabsgrad gennem din engagerede måde at demonstrere og samtale. Samtale er måske ikke det rigtige udtryk, men orientering til turisterne her i butikken og da du var i Smallegade. Du er jo også en person, der behersker flere sprog. Norsk, dansk i 2 udgaver. Det officielle og det alternative. Se Herdis, jeg har jo nævnt, at du er en meget afholdt person, men det skal jo ikke skjules, at du jo altså har en adfærd, som vedrørende det. Min mand er med i dag. Der er en gang imellem gør, at du bare er lidt frygtet. Lidt for meget, sig det bare. Da du blev ansat for snart, eller de her 40 år siden, der blev du placeret ved siden af Søren Nielsen. Og han har betroet mig, at når han en gang imellem blev træt af dine verbale udfoldelser, så var den eneste måde, han kunne opnå fred på, det var at gøre dig sur. Jeg har selvfølgelig spurgt Søren, hvad er det, der skal til for at Herdis bliver sur? Men som Søren siger, den kostbare, dyrebare hemmelighed, den vil han altså ikke udlægge. Er der noget med en fodboldkamp? Men du har faktisk taget en grufuld hævn på Søren. Og Søren får nærmest et traumatisk udtryk i ansigtet, når han kommer til at tænke på det. Det var nemlig dengang, da Danmark og Norge skulle spille fodboldlandskamp. Og fortalte Søren der, at Danmark de stillede nok bare med 8 mand, og det ene ben var bundet op, fordi nordmændene skulle jo altså også bare have en chance. Og gik det jo ikke værre end bedre, end at Norge vandt 2-0. Så Søren overvejede at blive hjemme for at undgå de højlytte hånende bemærkninger. Men Søren besluttede sig for at komme på arbejde, og så skete det, der næsten er det værste, han har oplevet. For du var nærmest top. Og mumlede med lav stemmeføring de næste 2 timer. 2-0. Ikke 2-0, 2-0. 2-0. Og ved du hvad her, det er tortur. Så må det hellere være, som du plejer at være. Så var der også den med Hanna. Hun er her i dag. Ja, hun står der. Hende der udvist. Jeg var hendes første elev. Sød og rar overmelder på Flora. Og hende er du så glad for. Så hun skulle have en ordentlig kram. Og det fik hun. Men det resultat, at du trykkede hendes ribben, øvede sig den eneste gang i sit lange arbejdsliv, hun har været i nærheden af en sygedag. Hun har aldrig haft det var en sygedag. Det var det ikke. Langt i nærheden? Ja, nærheden.
For mit eget vedkommende husker jeg jo tydeligt den der elevatortur fra første sal til stuen sammen med dig. Nu vil jeg undlade at gå i detaljer, da jeg var mit bolig. Ja, jeg rørte dig ikke. Så da vi nåede stuen, væltede du ud af elevatoren med ulede hår, og skreg, at dig, en lille uskyldig pige, havde været udsat for forsøg på voldtægt. Jeg har vist godt overdrevet til her, hva'? Og det skal ikke for mig. Jeg har nok kunnet det, jo. Ingen af kollegaerne reagerede på dine råb om hjælp. De gad dårligt flytte blikket på personalet for at se, hvad der var sket. De undrede mig meget dengang. Så jeg spurgte et par af pigerne, hvorfor de ikke reagerede. Det nummer laver her, det så tit lød den Og jeg må sige, at jeg blev en anelse skuffet over, at jeg ikke var den eneste. Men siden du flyttede fra Flora-afdelingen, har jeg haft en fredfyldt første april. For den ene gang fik jeg besked på, at der var en telefonopkald nede hos Lise. Så jeg strøg ned ad trappen og væltede ind på kontoret for at få fat i personen, mens endnu vedkommende var i røret. Og da jeg kom ind på kontoret, så kunne jeg jo høre, hvem der var, der grinede ude på afdelingen. Så vidste jeg godt, hvad det handlede om. Den anden gang, det var året efter, der fik jeg besked på, at jeg skulle skynde mig op til vores fabrikschef Søren Nielsen, fordi der var et hurtigt og hastigt og meget vigtigt møde. Og jeg stæsede afsted op til Søren, og han spurgte mig selvfølgelig, da jeg kom ind ad døren, hvad jeg skulle. Og så sagde jeg til ham, hvem jeg havde fået besked af, og så grinede han ret voldsomt. Og så vidste vi udmærket, hvad det handlede om. Nå, men jeg vil til at slutte nu. Herlig, hvor er det, du har det skjulte kamera, for jeg kan se, du er jo på det herude. Ja. Nå, jeg skal til at slutte nu. Men der er lige noget, vi skal have klaret her. Fordi for 14 dage siden havde jeg den store ære og glæde fornøjelse at udbringe en bronzemedalje til en af vores overklassjournaler for veludført svindeprøve. Og derfor er det mig en stor glæde i dag at kunne uddele en guldmedalje. Ja, tak. Mindre kan jeg ikke gøre det. Det vil jeg nok sige. Den matcher ikke rigtig farve, men tillykke. Jeg har jo en meget fin medalje, fik jeg. Hvor er smedene hen, som lavede til mig? Hver gang Norge fandt det. Undskyld, jeg afbryder. Ja. Det plejer jeg jo ikke at gøre. Så vil jeg bede forsamlingen om at udråbe et leve for Herdis, og det skal være med 3 korte og 3 lange. Herdis, hun længe leve. Hurra! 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 Kommer de lange? Hurra! Hurra!